søde. Her er han. Det er utroligt, at han bliver søde med det her. Er det ikke rigtigt? Jo. Hvornår siger du sådan noget? Ja. Husk lige, min handske ligger der. Det ligger helt derovre. Længere ud. Henning. Hold. Ud. Ja. Ud. Ud. Ja. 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 Så. Ud. Ud. Er den helt over på den anden side? Ud. Ud, Henning. Ja. Helt det. Du kan se den derovre. Den var næsten derovre. Jeg kan godt få ham derovre. Ja, jeg skal da hente mig det. Jo. Ja, det er Englishman. Her sammen. Men det gør vi ikke. Ja. Husk lige, min handske ligger op på vejen. Nej, men det holder op med det her. Hvor ligger det? Ja, det er jo lige meget nu. Nej, hvor er den? Det er oppe på vejen. Jeg vil ikke have den, at hunden tager den. Hvorfor? Når vi er våde. Nej, lad nu finde den bold. Men det er sæt. Så passer lige på tonen her. Gud, jeg kan godt se den nu. Ej, fantastisk. Er han en fantastisk hund? Er det en præmiehund? Lige ved. Det er ikke det, han er valgt. Derhen. Nå, det var godt. Heller en henthandel. Ja. Så får lov at have en mors handsker også, men jeg ved ikke, hvad du byder i den og gør den våd. Gør den heller ikke. Henning her. Og jeg tror også, der kom nogen. Det gør der også. Nej, det er vinden. Er det vinden? Ud. Her. Ud. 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 Henning. Her. Ud. Ud. Henning. Ud. Men skal du ikke gå foran mig? Så kan jeg jo ikke få den ud. Ud. Ud.